Der diskuteres i disse dage om de største stjerner på platformen Musical.ly bryder reglen om skjult reklame. Musical.ly er en app, hvor børn og unge laver små videoklip, hvor de blandt andet synger med på sange. Der er dog flere og flere, der bruger appen som reklamelad, men stjernerne mener ikke, de har gjort noget ulovligt. Ifølge markedsføringsloven skal det dog fremgå tydeligt, at der er tale om reklame. Jeg tænker, at problemet med skjult reklame er, at stjernerne bryder reglen om skjult reklame. Og at brugerne skal vide, at der er tale om reklame, så de ikke får et falsk indtryk af deres idoler. Jamen, jeg synes ikke rigtig skjulte reklamer at gøre noget, men jeg kan da godt se, at det er træls, hvis folk sådan bliver betalt for at tale godt om et produkt, men så ikke viser eller siger det. Jeg synes, det er fair, at stjernerne ikke skriver reklame, når det ikke står i deres kontrakt, at de skal skrive reklame på Musical.ly. Derfor kan jeg ikke se noget problem i, at de skal skrive reklame, når det ikke engang er en